Hun kom med bussen, og jeg havde taget ruserne. Vi skulle på det der blind date. Jeg havde arrangeret det hele med en fin idé og en god flaske hvidvin. Vi spiste meget spaghetti med kødsovs. Det smagte mega godt, ja. Det var romantisk, og vi spiste ligesom hundene i den der tegnefilm, ja. Men da vi kom i seng, og hun lå nøje med mig, var der pludselig noget, der bevægede sig mellem mine spil. Hun var en pik, hello. Hun har en pik, hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Hun har en pik, hello. Hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Hun så på mig, og jeg kiggede her alene på den. Så sagde jeg temmelig chokeret: er det en tissemand, du har der mellem benene? Hun svarer: ja, det er så. Måske er det mig, der er lidt gammeldags, men piger med tissemand, det er noget stags. Hvad fald i mit univers? Hun har en pik, hello. Hun har en pik, hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Hun har en pik, hello. Hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Pludselig så sagde hun: jeg er jo hermafrodit. Også en kusse lige der bag ved min pik. Hun har en kusse, tak. Men også en pik. Hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Hun har en kusse, yeah, yeah. Men også en pik. Hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Thank you.